Hej, jeg hedder Karoline. Jeg er 23 år gammel. Jeg er i gang med mit 9. semester på medievidenskab på Aarhus Universitet. Og så har jeg boet her på Skypegård-kollegiet siden april 2021, så snart i 2,5 år. I den her video, der tænkte jeg, at jeg lige ville vise rundt i min lejlighed. Og så vil jeg også vise jer lidt rundt på kollegiet, så I kan se, hvordan det er. I det her hjørne, der har jeg min sofa. Jeg startede med at have et skrivebord, og man fandt ret hurtigt ud af, at jeg godt kunne tænke mig en sofa. Så det blev ligesom mit lille sofa-hyggehjørne. Bagved, der har jeg lidt forskellige pynteting. En af de ting, jeg er rigtig glad for, det er, at man i selve værelset må male lige præcis den farve, man har lyst til. Så det synes jeg, det er meget rart lige at have lidt kontrast til de hvide vægge. Så har jeg den her hylde, jeg har hængt op. Og en lille opslagstavle herover, hvor man selv kan bestemme, hvad der står på. Ovenover, der er der skabspladsen. Herover, der har jeg alle mine sådan kreating. Og i det her skab, der har jeg bare alt det, jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre ved, så det er lidt et rodeskab. Så er der de her hylder, hvor jeg har nogle forskellige bøger. Normalt har jeg mine studiebøger stående. Men fordi jeg er i praktik lige nu, så har jeg stillet alle mine andre bøger frem. Og så er der bare lidt forskellige pynteting. Det her, det er blevet sådan lidt et kombibord. Det er både mit skrivebord og mit spisebord. Og her jeg sidder og laver alle mulige kreative ting og sådan noget. Og jeg kan lige prøve at se, om man lige også kan få lov at se udsigten ud af vinduet. Det kan være, jeg lige kan prøve at skifte fokus. Så ja, jeg er meget glad for den udsigt. Jeg synes, det er virkelig fint. Man kan lige se Aarhus Bugt derude i baggrunden. Herovre i det andet hjørne, der har jeg en lille kommode, så jeg har lidt ekstra opbevaringsplads. Jeg har lidt forskellige pynteting herpå. Jeg har et spejl til om morgenen, når jeg gør mig klar. Så har jeg mit tv, det er jeg virkelig glad for. Jeg elsker at se film og serier. Så det er bare virkelig et must have lige at have et fjernsyn for mig i hvert fald. Herovre for mit tv og min kommode, der har jeg min seng stående i sådan et hjørne, eller indhak, eller hvad man skal kalde det. Og det passer perfekt til en 3/4 seng. Det synes jeg, det er virkelig hyggeligt. Det er sådan en lille hyggehjørne-agtigt. Og så har jeg mit sengebord lige der. Over for køkkenet, der har jeg sådan en lille IKEA-vogn, hvor jeg har valgt at stille min mikrobølgeovn, bare for at den tog skabspladsen over på selve køkkenet, eller i køkkenet. Så her ovenover, der har jeg sat nogle hylder op, hvor jeg har lidt forskellige pynteting, nogle krus og lidt billeder heroppe i toppen, og så lidt forskellige små figurer, jeg selv har tegnet. Herover der er så selve køkkenet. Jeg synes, at det er en etværelseslejlighed, så det er et dejligt stort køkken. Der er en ovn, der er 4 kogeplader til, der er masser af bordplads. Det er, hvis man godt kan lide at lave mad, hvilket jeg godt kan, så det er jeg virkelig glad for. Der er masser af skuffer og skabe her ovenover til alle ens tallerkener, potter og pander og alt sådan noget. Så det er virkelig dejligt. Her der kan man også lige se køkkenet i forhold til hoveddøren, sådan man ligesom kan placere det. Og i min lejlighed, der er det til højre, når man kommer ind i køkkenet. I nogle andre lejligheder har vi det været til venstre køkkenet. Det er lidt forskelligt, alt efter hvad for en lejlighed man bor i. Så har jeg også lige herover mit skostativ, det er en lille smule rodet. Og så har jeg også en lille kurv her, hvor jeg har lidt forskellige net i, så jeg lige kan tage med, når jeg er på vej ud af døren, hvis jeg skal ud og handle. Og så heroppe, der er der et lille strømskab, hvor man også kan hænge lidt forskelligt. Jeg har valgt at sætte sådan en lille klister krog op, så man kan hænge sine nøgler derpå. Så har jeg også lidt pynteting derpå. Og så har jeg mit håndklæde herover. Og det er også det, jeg normalt har et viskestykke. Det har jeg bare ikke lige nu. Ved siden af køkkenet, der er køleskabet. Der er masser af plads til, når man kun er én person. Og der er også en lille fryseboks derinde. Vi har også nogle fælles fryser ude på gang, som jeg lige viser senere i videoen. Ved siden af køleskabet, der er der et sådan garderobeskab og lidt andet skabsplads. Så man går virkelig ikke ned på opbevaring i den her lejlighed. Og så har jeg valgt på garderobeskabet lige at sætte sådan nogle kroge herop, hvor jeg hænger mine forskellige net og jakker og sådan noget. Det sidste jeg lige vil vise, det er badeværelset. Der er et lille skab til opbevaring. Der er en hylde nede under spejlet, hvor man også kan stille nogle forskellige ting. Håndvask, toilet. Og om bag døren, der er bruseren, som er sådan lidt for sig selv, så der er masser af plads herude. Det var, hvad der var at vise i min lejlighed. Nu tænker jeg, at jeg lige vil tage med rundt, så I kan se, hvad der ellers er på kollegiet.
Ude på gangen, der har vi den her brandtrappe, hvor man lige kan åbne døren og få lidt frisk luft ind. Og der er også en virkelig fin udsigt. I det her lille afmærkede område, der er der nogle borde og stole og det her strygebræt, som alle på gangen deler. Vi er 8 personer, der deler en gang, og vi har også den her fællesfryser, hvor hver person har en skuffe, så man har lidt ekstra plads. Herinde der har vi fællesrummet. Det bruger vi til alle mulige forskellige arrangementer, som fester, hyggearrangementer, brætspilsaftener, filmaftener, alt sådan noget. Og så kan man også som beboer på kollegiet låne fællesrum til privatfester. Jeg kan lige vise lidt af de forskellige ting, vi har hernede. Vi har blandt andet et bordfodboldbord. Vi har de her sofaer. Vi har en projektor, så man kan se film. Forskellige pynt hernede. Masser af borde og stole. Og så har vi også en masse forskellige brætspil, man lige kan se herinde og herovre over skabet. Og det er altså til fri afbenyttelse. Over på fællesrummet, der har vi et pulterkammer. Ikke et pulterkammer, men mange pulterkammer, hvor hver gang har et lille pulterrum, hvor de kan opbevare ting, de ikke har plads til i deres lejligheder. Vi har også et tørrerum, som ligger i forlængelse af pulterkammerne, og der er også en masse havespil, som ligesom brætspillene er til fri afbenyttelse. Det sidste vi har i kælderen, det er vaskeriet. Der er 4 vaskemaskiner og 2 tørretumbler, som man betaler for over huslejen, og det gør man med den her lille chip, vi også bruger til at lukke os ind med. Herom har vi vores lille terrasse med 3 bordbænkesæt, 2 grill hernede. Herom er vores store græsareal, hvor man også kan se Skybyparken. Og her kan man ligesom spille fodbold, kongespil, alt sådan noget. Og der står normalt et bordbænkesæt, men det står derovre af en eller anden grund. Hver etage har et cykelskur, som er aflåst, hvor man kan opbevare sin cykel i, hvilket er virkelig rart. Vi har også et stort skraldeskur, så hvis man har noget stort affald, man skal af med, så kan man bare stille det derned, og så bliver det hentet. Her til sidst, der vil jeg bare lige fortælle om, hvordan jeg fik den her studiebolig. Jeg oprettede en ansøgning inde på ungdomsboligaarhus.dk, efter at jeg fik fortalt om hjemmesiden, da jeg var i studiepraktik. Jeg oprettede min ansøgning nok tilbage i 2019, i starten af 2019. Jeg mistede min ansøgning, fordi jeg sagde nej til for mange boliger. Man kan maks sige nej til 3 boliger. Og jeg ender så med at oprette en ny i foråret i vinteren 2021. Og efter ganske kort tid, der får jeg tilbudt den her lejlighed, hvor jeg kan flytte ind fra den 1. april. Og det er ofte lidt nemmere at få en lejlighed uden for studiestart. Og det er nok også derfor, jeg endte med at få tilbudt en ret kort tid efter, at jeg oprettede min ansøgning. Men jeg kunne altså flytte ind i april 2021. Det var cirka halvanden måned efter, at jeg fik tilbudt boligen. Hvilket jeg synes var helt perfekt. Og jeg har været glad for at bo her lige siden. Det eneste jeg har tilbage at sige, det er tak fordi I vil se med. Og jeg håber I synes det var lidt spændende at få et indblik her på Skyby Kollegiet.